Så kan du se, så sådan der. Det kan være ikke herfra. Kør! Jeg var fandme fæs. Stop af! Jeg så sådan. Jeg fik fandme brændt næt på det bomberør der. Er du sindssygt, de starter hurtigt? Åh, det lugter. Det eneste jeg så, Michael, det var dig, der løb. Det er fandme i orden, det der. Jeg fik kraftigt brændt næt på det bomberør. Jeg var ved at skide ud der. Bomberør ryger op på i gang der. I vil sådan, når den ting hopper op. Ja. Nej, du springer på jorden. Der er lighter eller fedt. Hvad laver de? Hvad får vi? Det er det ser pisse godt ud. 3 gange det er klasse. Næste år skal vi have 10. Det var sådan bomberøven. Det var et spørgsmål om, hvor mange mænd vi kan lønne sig. Jeg var fyldt hele vejen, der var ude på det. Det er fint. Det var sådan små faldskab. Det er lidt følelse, det man ser de andre steder i morgen. Ej, det er heller ikke helt normalt. Det er ikke noget, jeg er sådan her. Prøv at høre, så var klar. Kom klar. Så gør vi! Det er klasse! Ja da! Sådan! Det er godt, drenge! Så er det hårdt dyk i kassen. I lykke porsen! Det er virkelig meget, det slipper aldrig ud. Det skulle væk. I kassen med antennefaktor. Ja, det ser næsten helt professionelt ud. Ikke lige for at man snakker. Og rørene bliver tømt. Her var skal det se op. Okay, så bare. Jeg synes, de rør, de er ved at skæve. Og kæft, den er stor. Jeg leder fandme ret de 3 første, hvis du vil have. Det er de der titanium. Henover med tændesnoren, bare lige for at se, hvad fanden der ligger i kassen. Fuldstændig. Jeg tror, det er den sidste der.